har jeg den store fornøjelse i dag at byde velkommen endnu en gang i det kontemplative rum her til min gode gamle ven Jacob Armark. Og vi har sat hinanden stævne her i biblioteket, som i dag i sit ene hjørne har Jacobs terapirum. Det er meget praktisk. Ja. For at tale om visdom. Mm-hmm. Som jo er i hvert fald noget, der ligger det kontemplative felt meget nær, om ikke så nær, som man måske slet ikke engang kan sige, at der er nogen afstand eller forskel. Og det skal vi jo blandt andet, altså fordi vi har den anledning, at vi om en måned, så skal vi sammen med et par andre gode venner, holde et højskolekursus, som har fået navnet Visdom i virkeligheden. Så jeg tænkte, vi kunne udforske noget af det. Og det har du været med på? Ja, det har jeg, og tak for invitationen igen. Og denne her gang ligger det mig også lidt på sinde, kan jeg mærke, at jeg ved faktisk, at der er nogle mennesker, der ser det her, fordi det har jeg er blevet prikket ud i virkeligheden af folk, der rent faktisk har sagt, det er meget gode samtaler, jeg har. Så lige tak til dem. Tak til jer, der også sidder og kigger med. Fedt, at der er nogen, der gider. Ja. Og tak for oplægget til at tale om visdom. Jeg synes jo altid, og det tænker jeg næsten ikke, du kan være uenig i som god filosof, at når man skal tale om et begreb, så er det meget godt sådan lige afsætte os i, hvad mener vi egentlig overhovedet med visdom. Så når du inviterer til at tale om visdom, hvad mener du så? Hvad er visdom? Ja, det er jo, og man kan sige, jo mere omfattende begreber det bliver, jo mere er det jo sådan, at man siger, hele samtidstalen gør noget med det begreb, som omfatter mere end definitionen. Men vi kan i hvert fald, hvis ikke vi kan starte med at definere visdom, og der tror jeg måske, jeg vil være lidt for ydmyg til at tro, at vi kan det. Så kan vi i hvert fald starte med at afsætte nogle orienteringspunkter ind i det rige felt, som jeg tror, at visdom er. Fordi at det er ligesom, man kan sige, visdom er mere end sådan og sådan. Visdom er andet og mere end nogle forskellige, sådan, altså mere lokale kognitive færdigheder. Det er ligesom det. Det er ligesom den form for klogskab, eller den form for kunden, tilværelseskunden, som et eller andet organisme både omfatter ting som det at kunne håndtere information, det at kunne håndtere viden, det at kunne håndtere fornuftige strategier som behovsudsættelse eller impulskontrol. Altså nogle ting. Der er også nogen, der sætter visdom i forbindelse med sådan noget med at kende sig selv, altså at have en eller anden form for selvindsigt. Ja. Og det er jo alt sammen vigtigt godt, og det har alt sammen noget med visdom at gøre, men altså min tese vil et eller andet sted være, at visdom det er et meget større dyr end det. At visdom det er ligesom, at det er levende felt, hvor de der ting, de opstår i. Så jeg har tænkt nogle gange, og nu bliver det lige den store klinge, men det er også okay. Ja. Altså noget af det, vi også har talt om lidt, det har også været det her øst-vest, og det her det kristne versus det buddhistiske osv. Og der har jeg tit tænkt på, at med det lidt, jeg ved om kristendommen, at hvor jeg fornemmer, at det, som kristendommen i høj grad slås imod, det er ondskab. Så det, som buddhisme eller nogle østlige traditioner i høj grad slås imod, det er sådan uvidenhed. Hvor man kan sige, at kuren imod ondskab, det er så at være god på en eller anden måde. Og jeg tænker også, eller så tænker jeg på den anden side, kuren mod den der uvidenhed, det er i en eller anden forstand visdom. Men der er det jo også at forstå, hvad er den der uvidenhed, som man slås imod. Altså den der misforståelse af, hvad verden egentlig er for en størrelse, som man slås med i den østlige tradition. Altså det er jo også noget, som når man så begynder at bedre forstå, hvad verden er for en størrelse, så man kan handle mere hensigtsmæssigt, så kan man sige, så opstår der en anden form for visdom. Ja. Tænker jeg. Det ligger måske meget godt i tråd med det, du også taler om her. Det er noget, der er praksisfunderet. Og det er i hvert fald noget, der har med praksis at gøre, ja. Med noget, som ligger dybt i det kristelige også. Altså. Så det onde og det gode, ja. Det gode, altså grunden til, at det onde og det gode, eller det at hovedfjenden på en eller anden måde i det kristne måske kan siges at være ondskab, det kunne man jo måske også sætte i forbindelse med det, at noget af det, som er stærkt i den kristne tradition, og lidt underbetonet måske i den buddhistiske, det er relationen. Det er relationen til andre mennesker, og relationen i sidste instans måske også til tilværelsen. Hele tilværelsen, som om det er et stort du. Og det der er med vores relation til andre mennesker, det er jo på en eller anden måde, at vi gør ting sammen med dem, og vi gør ting for dem og imod dem. Som har konsekvenser for, hvordan deres liv er. Så det på en eller anden måde ikke kun handler om os selv. Det er måske det, der er det springende punkt.
Men der synes jeg, det er spændende, for jeg sad nemlig også lige, inden vi skulle mødes til at tale om det der, tænke om det her med det kontemplative og det praktiske liv. Og man kan jo let få sådan en idé om, at visdom hører til i den kontemplative side af den her dualitet. Ja, Men på en eller anden måde er vi jo også begge to enige om, at visdom, altså, og når man så sidder folk, der sidder der og kigger ud i luften, hvad det nu gør, og prøver at blive vise, så kan man godt tænke, at det er meget teoretisk. Men vi er jo også ja, på en måde begge to enige om, at visdom er noget, altså, på en måde er det noget praktisk, ja, men på en måde er det også noget, som man udvikler. Altså det er ikke en tilegnelse på samme måde som det at læse en brugsanvisning og så videre. Det er også noget, der kommer. Altså man kan også godt udvikle visdom af at sidde inde i en hule og kigge ind i en væg, eller hvad det nu er. Altså lave nogle kontemplative praksiser. Men alligevel er visdom på en eller anden måde funderet i en praktisk handling. Også. ja, Så den ja. bryder på en måde den der, er det teori eller er det praksis? På en underlig måde. Eller hvad? Ja, det gør den, og det skal den måske gøre. Altså, god gamle Kurt Lewin sagde, at der er ikke noget så praktisk i verden som en god teori. Ja, den har jeg og også brugt nogle gange. den er god. Så der, hvor jeg prøver på at komme hen, det er måske sådan noget med, at snarere end at sige, at det kontemplative og det visdomsmæssige er en tilbagetrækning fra praksis, så er det noget, der transcenderer eller overskrider enkelte lokale instrumentelle praksiser. Mm. Sådan så, at noget af det, noget af det, som et af de steder, hvor vi virkelig savner visdom, har for lidt visdom i vores kultur, det er så at sige det, som binder alle de her mange forskellige slags instrumentelle og formelle praksiser, der er gode til det og det og det, sammen med en indsigt i, hvad det er, vi egentlig vil med dem, og sammen med at få gestaltet tilværelsen og vores praksiser på en måde, sådan så vi faktisk får brugt alle de der forskellige led og lemmer på en måde, som danser sammen, som faktisk har en sammenhængende, livsproducerende, helsebringende karakter, ikke? Det kan jeg godt købe. Det kan jeg godt købe. Og jeg kan godt købe, at det er et aspekt. Altså efterhånden, som vi erhverver os mere og mere viden, som samfund bliver vi mere og mere specialiseret. Altså, der er ikke længere filosofer, som ved noget om alting, som der var i de gode gamle dage. Fordi alting er simpelthen blevet for meget til, at man kan vide noget om det hele. Men så er så spørgsmålet jo, hvordan får vi så indført det? Altså, hvordan får vi mere? Hvordan får man så mere visdom i spil? Altså, hvordan trækker man de her praksiser så ind i hinanden, eller relaterer dem til hinanden? Eller... Ja. Og der kunne vi fra det punkt kunne vi måske, altså der har vi fået sådan, tror jeg, noget vi er nogenlunde enige om, og noget som jeg tror, de fleste af vores lyttere og seere er nogenlunde enige om, at visdom kan godt forstås som sådan en organisk sammenhæng i tilværelsen. At hvis man kan trække vejret i hele tilværelsen, og skue hele tilværelsen, og handle på en måde, så tilværelsen danser en fælles dans, og ikke noget, der strammer i forskellige retninger, så er det et visere liv. Og også måske, at det af den grund er noget, som det tager tid, altså som man kan gøre sig håb om, at blive bedre og bedre til, selv når man er højt oppe i alderen som mig, hvor der er rigtig meget, man bliver dårligere til. så er der dog i hvert fald i den dimension altså mulighed for stadigvæk at vokse. Fordi man har prøvet så meget, man har set så meget, og man har gjort erfaringer og kunne. Og ja, så man kan sige en ting, som visdom også er, at det er modning af erfaring. Det er ikke bare erfaring, men det er det, at erfaringen modnes som sammenhængende meningsgivende. Ja. Og det skal man have noget ro på sig for at lade den blive det. Det er kun en sjælden gang imellem, synes jeg, man kan falde ind i det hul, men man kan en gang imellem. Men måske er den der modningsbillede også, altså det er også meget interessant, synes jeg, og det relaterer også tilbage til det med de kontemplative praksiser. Altså at noget af det, og måske relaterer det også til noget af det, som vi er dårlige til, altså at vi har den her idé om, vi skal bruge ny information hele tiden på en eller anden måde for at komme videre. Ideen om, at du med den information, du allerede har, hvis du venter lidt, altså hvis du sidder med det, hvis du lader det lande i hjertet, hvis du sover på det, hvis du gør alle de der ting, som vi ikke længere har tid til, inden du tager beslutninger, eller inden du svarer igen, eller inden du handler tilbage, eller hvad ved jeg, at så er der på en eller anden måde noget, der kan modnes, eller spire, eller forvandle sig under
ned under din bevidste lag på en eller anden måde. Ligesom det at komme i tanke om noget. Det kan være svært at presse det igennem nogle gange, men hvis man sover på det, så kan det være, at man er kommet i tanke om det. Og på den måde kan man måske på en i visdomsnavn komme i tanke om nye ting, som er det, der er gæret ud af det, som allerede lå dernede. Ja, det er jo rigtigt. Altså, det får mig til at tænke på, at den eneste måde, jeg synes efterhånden, at jeg kan få virkelig brugbare, gode, nye idéer, det er ved at sætte mig ned og meditere på det. Altså, selvfølgelig kan man også løbe en tur i skoven, det er også ret godt. Men jeg synes også, at der, hvor vi er lige nu i samtalen her, Jakob, det kunne være sjovt herfra, og så kigge ind i de her altså, konkrete, kropslige, kontemplative praksiser, som du jo på en eller anden måde er underviser, jeg var lige ved at sige mester i. Det er du også, du er mester i med nogle af dem. Fordi, altså, på overfladen, så kunne mange af de der kropslige, kontemplative praksiser jo se ud som, at de er meget tekniske. Ja. Men samtidig så tror jeg, at den måde, de er tekniske på, måske ligesom stillesiddende kontemplative praksiser, handler om at skabe et frirum for noget af det, vi lige har talt om her. Ja. Giver det mening? Ja, det gør det meget. Altså, selvfølgelig tænker jeg, at kropslige praksiser er tekniske i den forstand, at hvis du skal lære at cykle, så kan det også virke i starten, som om det er meget teknisk. Og det er det jo i noget forstand, også pedalerne skal køre, der er en anden rytme og alle mulige ting. Men det er jo kun altså det er jo kun interessant, eller det kunne være interessant at cykle for at komme, altså for at have en mulighed for at bevæge sig på en eller anden måde. Og så bliver cykling jo egentlig først interessant, når man sådan har overkommet det tekniske. Altså hvis man hver gang man skal cykle hen til sine venner, skal tænke over det med fødderne, så altså, skal man gerne nå ud over. Og det tænker jeg også i en vis forstand i de kropslige praksiser, jeg beskæftiger mig med. Selvfølgelig er der et eller andet, man skal lære, højre og venstre, op og ned. Men det er kun på en eller anden måde rammen for at kunne fordybe sig i et eller andet, som kan ske inde i det. Og på den anden side, så synes jeg også, de fysiske praksiser, altså de tvinger også en til gentagelse på en måde. Altså hvis man ikke kan lære at elske gentagelse. Nu mig og min datter lige nu, vi er ved at lære sådan noget med sådan en lille butterfly-kniv, sådan en ikke skarp ting, man kan svinge rundt med, og så skal man gribe den og sådan noget. Og man taber den jo 500 gange, inden man får det der lille tricks med at snurre den rundt om fingeren til at lykkes. Og det bliver man bare virkelig spejlet på. Altså man kan godt sidde i meditation, og så kan man tænke på noget nyt hver gang man sidder, fordi der er ikke rigtig nogen, der tjekker, og man kan godt bare scrolle Facebook igennem. Men hvis du skal lære en eller anden bevægelse, så er du død med nødt til at læne dig ind i den der gentagelse på en måde. Og du er nødt til at lade noget andet åbne sig. Altså der er ikke noget nyt. Du skal bare lære at træde pedalerne rundt i en vis forstand. Så du skal bare have det til at folde sig ud. Så der er man allerede rammesat i en omgang med viden, som ikke er det der med nye ting hele tiden, men den der forståelse af noget, ja, det samme. Det er bare det samme. Det skal bare folde sig ud. Ja, så det tænker jeg, der rammesætter de fysiske praksiser, sætter en eller anden langsomhed som ramme, som man er nødt til at ture gå ind i. Ja, langsomheden som ramme, det minder mig lidt om, altså jeg er jo også selv lidt involveret i nogle ting, der ligner det her, men det er jo mere de der moving meditation tilgange, som jeg selv har prøvet at formulere. Og en ting, jeg jo kan se, er, at det, hvis man laver bevægende meditation med musik, at noget af det, som er virkelig befordrende i forhold til, at det bliver egentlig eller dyb meditation, og ikke bare, at man ligesom laver nogle intuitive bevægelser, så er det er på en eller anden måde, at det når at blive langsomt nok og kedeligt nok. Faktisk at kedelig, langsom musik er rigtig, rigtig godt til det, fordi at så er man ligesom anbragt i en bestemt strøm af erfaring. Ja. Og bliver der længe nok til, at den begynder at svinge. Snarere end at følge måske en vanemæssig tendens til at sige, at det her, nu skal jeg udtrykke mig her, eller nu skal jeg gøre et eller andet. Så ja, måske peger det her alle sammen i retning af, at en af de ting, som kontemplative praksiser med kroppen har at gøre med, det er vaner. Ja, det tror jeg. Ja, men det er en interessant forskel. Altså nu de fleste af de kropslige praksiser, som jeg interesserer mig for, de har virkelig et element af at være struktureret. Og ja, der er et eller andet der, jeg ikke sådan har helt tænkt over. I hvert fald ikke nok til ende, til at jeg kan sige noget klogt. Men altså det der med, det er nemlig rigtigt med det der med fri dans. Altså at
Der var en, der sagde til mig her for nylig, hvis vi alle sammen prøver på at gøre det samme, så er det virkelig tydeligt, hvor unikke hver enkelt er. Og det synes jeg var rigtig interessant. Altså, det er jo Ja. rigtigt, når jeg instruerer nogen i en kropslig praksis, så jeg prøver faktisk at få dem til at gøre det samme, og alle gør det på deres egen måde. Og det kan man jo så, hvad skal man sige, hvis målet er at score, eller gøre det mest effektivt, eller sådan noget, så handler det jo så om at få alle rettet ind, så de skyder i samme retning. Men hvis målet egentlig ikke er det, men målet bare er at udforske noget, så den der meget strikse ramme, hvor vi virkelig prøver at gøre det samme, kan virkelig være interessant for at kunne udtrykke den der individualitet. Ja. Og hvordan det forholder sig i de der mere sådan, altså det der bare er fridans, eller hvad man skal sige. Jeg kan ikke helt gennemskue, men det er heller ikke noget, jeg måske ved så frygtelig meget om. Nej, jeg vil sige, en af de ting, som jeg synes, at jeg har haft anledning til at sige tit, og som giver på en eller anden måde en befriende ting at sige, og til synligheden en befriende ting at høre for deltagerne i Moving Meditation, det er, ved I hvad, I behøver overhovedet ikke være autentiske her. Det er slet ikke nødvendigt, at de opfinder jeres helt egen dans. Altså man forestiller sig, at hvis man skal lave sådan en ikke-dirigeret bevægelse, der ligesom på en eller anden måde klinger igen af, hvad man mærker, der strømmer i kroppen lige nu, at så må det se fuldstændig unikt ud og ligne noget, der aldrig er sket før. Og det må i hvert fald ikke være det samme, som sker med ham derovre i den anden ende af lokalet. Men det, der sker i praksis, så snart man går i gang med det, det er, at man bliver inspireret af ham derovre i den anden ende af lokalet. Og det er jo fordi, at ham derovre i den anden ende af lokalet er en del af den virkelighed, som man strømmer i lige nu og her. Ikke? Så hvis man ligesom kan befri, han har sagt, det her stakkels moderne subjekt for det allerstørste krav, som næsten er endnu værre end alle de der former for effektivitet, som vi skal levere, nemlig at vi samtidig skal levere og være autentiske. Du behøver ikke være autentisk. Det er okay, hvis du leger med at gøre det samme som de andre. Dans med det. Ja. Altså jeg har et lidt lignende udtryk måske, eller jeg er meget opmærksom på at sige til folk, man kan godt være god til at være dårlig til noget. Og det jeg har oplevet i årene med alle de mennesker, jeg har lavet bevægelse med, det er, at dem, der virkelig bliver hængende og virkelig sådan dykker ned i noget, det er nogen, som på en eller anden måde mestrer det med at være god til at være dårlig til noget. Jeg har tit de højeste ambitioner for dem, der kommer og er lidt gode til det i forvejen, fordi de har lavet noget, der minder om det. Yeah. Men problemet ved dem, det er, når de rammer det der, hvor det ikke hjælper dem længere, at de har lavet noget, der lignede det, så bliver de også dårlige til det. Og hvis de ikke er gode til det, så gider man ikke rigtig fordybe sig. Så hvis man fra starten ligesom kan åbne for, jamen som det du også siger, ikke, også skabe det der frirum, hvor altså det er okay, at det er dårligt, og prøve at øve dig i, og bare tillade det. Altså det rammer jo lige ind i noget, som man altid er nødt til at sige i begyndelsen af sådan noget mindfulness-undervisning, og altså grundlæggende altså træning i sin stille meditation, at vi alle sammen begynder. Og det øjeblik, man tror, man er viderekommende her, så har man virkelig problemer. Altså, at the beginner's mind, som de siger i Zen, nogen siger i Zen, har lige præcis den der karakter. Jeg gør mit bedste her. Altså, jeg udfolder den her fordybelse så godt, som jeg forstår den i dag. Ikke? Og det er simpelthen det, der er godt nok. Det er ikke at være et andet sted, end der er. Det er at starte i det. Så man kan gå ned til, det er en vigtig del af det, jeg tror også, du sagde det indledningsvis, det er en vigtig del af det her, at man kan være der med de forudsætninger, der nu er her, i stedet for at prøve at være et andet sted. Ja. Men der synes jeg også godt, altså, og det er derfor, jeg måske, altså i en vis forstand, at vi alle sammen begynder, hvis vi tror, det handler om noget bestemt, eller hvad skal man sige. Men i en vis forstand, altså jeg kan også godt nogle gange møde nogen, som kommer og deltager i en anden kropslig praksis, hvor jeg måske netop kan se, at de bærer, de har en evne til at rumme på en eller anden måde, som virkelig er hjælpsom for dem, i alle mulige situationer i livet. Ikke? Hvor det, de har en evne til at nå deres tæer, eller hvad det nu er, det er måske ikke så hjælpsomt, men den der evne til at være med det, der nu sker i den her situation, og virkelig være lyttende på, hvad går det ud på, hvordan træder jeg selv ind i det, som måske er tilbage til det, du snakkede om med visdom, ikke? Også med at have en relation til alle de her elementer, som er i spil. Og der kan jeg virkelig godt nogle gange tænke, der kommer en, som, at det kan godt være, at han er begynder til det, vi laver her, men han er ikke begynder, altså han kommer med et virkelig godt fundament
Mm. for at kunne være begynder. Så der er Ja. nogen, der siger, vi er alle sammen begyndere, der er bare nogen, der er mere, der er nogen, der er bedre begyndere end andre. Men jeg har tit, for eksempel, hvis jeg har haft nogle lærere, altså nogen, der har været mine lærere, som har undervist mig, så har jeg meget eller jeg har været meget nysgerrig tit på at se dem blive undervist af deres lærere, Ah. hvis de har sådan nogen, ikke? Og det der med, at man kan have en som er lærer, når han kigger hen mod mig, og så er han elev, når han kigger et andet sted hen. Altså det er der jo nogle mennesker, der virkelig formår at være totalt gode elever, og så vende sig om at være totalt gode lærere, ikke? Ja. Og der er også nogen, der mest bare formår at være lærere, og som aldrig nogensinde stiller sig et sted, hvor de selv er eleverne, hvis man kan sige det på den måde. Og der tænker jeg virkelig i den der evne til selv at være elev. Og i virkeligheden er det nok, de bedste lærere er nok også de bedste elever i en vis forstand. Fordi de ved, hvor meget det kræver at være elev. Så på den måde er de virkelig kvalificerede begyndere. Fordi de har måske opbygget netop en form for visdom. Mm-hmm. Hvis man kan sige det. Ja. Når vi prøver at udvide visdomsbegrebet fra bare at være noget, der er i hovedet, så er det meget, meget hjælpsomt at sige, jamen det er noget, der også er med kroppen. Og jeg tænker på, hvordan får vi den der del af det kropslige, som handler om, at i virkeligheden alt, hvad der er i hovedet, det er noget, der er... hvis vi skal følge sådan nogle folk som Francisco Varela, ikke, som jo selv var en stor dyrker af kontemplativ praksis og bedste ven med Dalai Lama og alt det der. Men han gjorde et stort nummer ud af at sige, at alt, hvad vi kalder bevidsthed, det er faktisk noget, som er enacted from our embodiment. Det er faktisk noget, der starter ikke med nogle neuroner, men med nogle mellemværende, med nogle kroppe, der gør nogle ting sammen. Ja. Ja, så hvordan får kroppen en rolle i visdomspraksiser? Sådan helt konkret. Er jo spørgsmålet. Ja. Altså jeg tror, et sted, hvor den tit får sådan en lidt misforstået rolle, det er det der med, hvis du bare lytter til kroppen, så kommer alle svarene indenfra på en eller anden måde. Og selvom jeg er stor fortaler for intuition, så synes jeg også, at begrebet måske tit bliver sådan misbrugt i en vis forstand. Altså at hvis jeg bare føler det er sådan det skal være, så er det nok sådan det er. Ja. Så på den ene side er jeg helt overbevist om, at altså jeg bruger tit eksemplet med slankekur faktisk, selvom jeg ikke er særlig stor fortaler for slankekur. Men så ideen om, at den ene måde at gå på slankekur, det er sådan eksternaliseret, at du skal spise 1800 kalorier om dagen, fordi så ved vi med dit energiforbrug, bla bla bla. Og den anden måde at gå på slankekur på, det er måske noget med at begynde at øve sig i at lytte til kroppens behov. Men problemet er jo, hvis man bare lytter til sine behov lige nu, så har kroppen bare behov for det, den fik i går. Så hvis den fik litervis af kaffe og masser af chokolade i går, så er det også bare det, den gerne vil have i dag. Så det at skralde af og komme ind til at lytte til noget, som er kroppens egentlige behov, det er jo ikke så let. Nej, det kræver måske netop altså lidt mere af den der lytten. Ja. Altså jeg har det med, at jeg laver faste. Altså jeg lader ved med at spise i nogle dage, 3, 4, 5 dage. Og når jeg så begynder at spise igen, så kan jeg jo godt mærke, at mit behov for kaffe og chokolade og sådan noget, det er noget andet, end det har været. Og jeg kan pludselig begynde at smage, hvad ting de smager af, fordi min tunge ikke er coated af sådan et lag af noget sukker, jeg spiste lige for et øjeblik siden. Og det er måske også den bevægelse, der ligger i. Altså måske er kontemplative praksiser også at sammenligne med en form for faste, eller i hvert fald en form for skæren væk af noget vanemæssigt. Det tror jeg. Altså, der tror jeg netop, altså, at den gode lytten, den dybe lytten, den har et element af, at man kunne igen med et græsk sige epoké, ikke? Det har et element af, at man ikke skynder sig at springe til en hurtig konklusion, hvor man fortolker nogle ting, altså nogle impulser, som man ganske rigtigt får sig lyttet ind til i kroppen. Jamen, det betyder, den plejer jeg at høre lige før jeg drikker kaffe, så betyder den kaffe. Ja. Altså, man skal længere ind. Ja. Og så det at virkelig kunne lytte til kroppens signaler, det betyder jo blandt andet, at man har mod og tålmodighed til, i den sammenhæng du taler om der, så skal man have mod og tålmodighed til at kunne mærke sin sult.
Hvordan skulle man kunne mærke den, hvis man altid panisk løber væk fra den ved at skynde sig at fylde noget på? Mm. Ja. Så det er virkelig at lytte ind. Og det er jo, altså det er jo lidt fuldstændig det samme som at lytte til andre mennesker. Mm. Altså, der er ikke noget så irriterende, som når man prøver på at have en eller anden form for, hvad skal man sige, mailende samtale, eller terapeutisk samtale med andre mennesker, at de skynder sig at komme med de standardløsninger, de allerede kender. Mm. Altså, der er det jo vigtigt at få sig lært det der med at faktisk kunne være i det svære sammen. Ja. Og der skal man måske nogle gange netop også bruge noget, der presser en ud af... altså man skal bruge noget, der presser en væk fra den der vane, som det er meget let at falde ind i. Ja, Og der kan de kropslige praksiser måske bruges til noget. Altså ja, ja. hvis man for eksempel beslutter sig for at løbe en meget lang... Altså hvis man beslutter sig for, at man skal løbe et maraton, jamen så er man... Det tror jeg også godt, man kan gøre på en kontemplativ måde, hvor man ligesom bliver opmærksom på alle de udfordringer, der er på vej hen til at løbe de der skide 42,5 kilometer, eller hvor meget det nu er, ikke? Ja. Og der vil man møde sig selv på nogle måder, som man ellers ikke vil møde sig selv på. Og så tænker jeg igen, noget af det væsentlige, det er så at få pillet det der mål ud af det. Altså fordi hvis målet faktisk er at få løbet en maraton, så kan det godt være, at man bare beslutter sig for at overhøre nogle ting fra kroppen. Og det kan jo være, når man når til 23 km, at man faktisk opdager, at hvis jeg fortsætter med det her, så ryger mit højre knæ. Altså så må man jo være villig til at stoppe. Ja. Og der tror jeg, at altså der kan man nogle gange, jeg kan nogle gange godt anholde nogle meditative eller kontemplative praksiser, for at de ikke rigtig udfordrer en. Altså hvis man bare får lov at sidde der og hygge sig med sig selv, og ikke er sammen med andre mennesker om det, så kan det godt bare blive sådan et ekokammer på en eller anden måde. Ja, altså, og der skal jo nok, jeg var lige ved at sige både pisk og gulerod til. Ja. Jo, men igen er det jo måske også spørgsmålet, hvor vi vil hen med det. Altså, hvad skal visdom i virkeligheden bringe? Altså, skal det bringe min egen? Altså, for hvis skyld gør jeg det i en vis forstand. Altså, for hvis skyld er det, jeg prøver på at løbe det der skide maratonløb. Så det kan jo ligne, at det er for min egen skyld. Men måske er det mere for at brække nogle dele løs ind i mig selv, som har siddet lidt fast. Sådan så jeg kan fungere bedre i verden som helhed, hvis forstand. Ja. Hvis du gør det som kontemplativ praksis eller visdomspraksis, ikke, så vil jeg sige, så kan det ikke, så tror jeg ikke, det kan indfanges af, at du bare gør det for din egen skyld. Altså. Nej, lige præcis. Og måske gør jeg det også uden... altså jeg ved ikke helt, hvad det så fører til, at jeg får brækket de der dele løs ind i mig selv, så de kan bevæge sig bedre i forhold til hinanden. Jeg ved ikke helt, hvad de præcise konsekvenser er, men jeg forestiller mig, at hvis det er lidt mere, altså også konkret fysisk, hvis jeg er lidt mere bevægelig i min krop, jamen så kommer mit liv nok til at fungere bedre på en eller anden måde, uden at jeg lige præcis ved, hvad jeg skal bruge den der skuldersmidighed til. Ja. Men det skal sikkert bruges på et eller andet tidspunkt. Og det samme i mit indre liv. Hvis jeg kan brække noget løs, så det kan glide lidt nemmere rundt iblandt hinanden, jamen, så skal det nok kunne bruges på et eller andet tidspunkt. Ja. Og skabe happiness for nogen. Så det er på en eller anden måde, det er på en eller anden måde lige en slags delvis kig under kølerhjelmen på de sådan kontemplative kropslige praksiser. At det har noget at gøre med at løsne nogle ting og slappe af i nogle vanemønstre i forhold til, hvordan vi lytter til vores krop, og hvordan vi gør med den. Måske med det håb, at der kan komme ind, altså den der levende krop ud af det, den der mere organiske krop. Og så tænker jeg på, der er jo et interessant aspekt af de fleste kropslige kontemplative praksiser, som er de der fortællinger om kroppen, der typisk er involveret i dem. Altså, nu skal du lytte til kroppen, men jeg vil også sige lidt mere specifikt, at det at lytte til kroppen, det er at lytte til, og så kommer der en eller anden historie alt efter, om det er nu kinesisk eller indisk, eller hvad det er, om der er chakra, eller der er de og de energier på spil, eller der vil typisk være altså de steder, hvor jeg har mødt sådan nogle formelle og klassiske og østerlandske kropskontemplative praksis, så er der faktisk voldsomt meget af sådan en måde at fortælle kroppen på. Ja, det er rigtigt.
Øhm, altså, og der tror jeg, at man skal... altså, jeg tror egentlig, når vi sidder fra vores perspektiv og kigger på de der systemer der, så kommer vi til at misforstå en lille smule, hvad de står for. Mm. Fordi vi vil gerne skrive dem ind i sådan en objektiv, naturvidenskabelig tradition. Altså, folk, der hører om chakraerne i dag, de vil gerne skære hul og kigge, om de findes, hvis man kan sige det sådan. Uden egentlig at tænke på, at de folk, som fandt på det, øh, de har jo opdaget de her ting via sådan introspektion, hvor de sikkert har kigget ind i noget, som de ikke rigtig kunne sætte ord på, Mm. og så prøvede de på en eller anden måde at sætte ord på deres indre oplevelser, uden at være del af et naturvidenskabeligt paradigme, uden at have læst Descartes' dualisme, og uden at vide alle mulige ting, som vi ved i dag. Og oprindeligt i historien har der eksisteret 10 forskellige chakrasystemer, for eksempel. Og nogen siger, der er så mange chakra, nogen siger, der er 3 og 5 og 7 og 12 og det ene og det andet og tredje. Og så op igennem tiden, så kondenserer det sig i en vis forstand til sådan et system med 7 chakra. Og det, som vi er formidlet i dag, det system, vi er formidlet i dag, det er i høj grad formidlet til os via Jung. Fordi Jung var totalt optaget af også indisk mystik. Og han gav nogle foredrag i 30'erne omkring chakrasystemet, som findes på skrift, som man kan læse, hvor det er helt tydeligt, at han tolker sin egen jungianske forståelse ind i det, sådan ligesom, I tror, I har en totempæl, men det er i virkeligheden en stor penis, I danser rundt om, eller hvad man nu kan tænke. Så jeg synes, alle de der systemer kan være rigtig fine, bare man ikke tror, de er mejslet i sten, og bare man har forståelse for, at det minder mere om, måske man kan sige, vores diagnosesystem, at det ene årti, der taler vi om bogstavdiagnose, og det næste årti, der taler vi om noget andet. Og det at sige, om det findes i virkeligheden, eller hvad man skal sige, det er måske en lille smule misforstået, men det er noget, der giver mening, at vi taler om, så længe som det giver mening, og når det så ikke giver mening længere, så må vi tale på en anden måde. Modsat for eksempel, at der er 26 muskler i underarmen, og sådan er det bare. Altså. Jo, men begge dele, ja, altså begge dele bliver jo meningsfulde igennem en praksis. Altså selv det der med, hvor mange muskler der er, altså selv de anatomiske systemer, som måske i en eller anden forstand er objektive på en måde, som der er så meget andet, der ikke er, men selv deres objektivitet har jo at gøre med, at de er rodfæstet et eller andet, som vi prøver at gøre med dem. Altså. Ja, det er nogle definitioner, det hviler på. De definerer Ja. en muskel af det, som er på den her måde, og måske kan man godt diskutere, om der er noget, der er 2 muskler eller 1 muskel, afhængig af et eller andet bindevæv, som er på en eller anden måde. Ja, og det hele er noget med, at man kan gøre noget med muskler, enten i fysioterapi eller i kirurgi, ikke? Altså, Eller i gastronomi. Ja, men det er rigtigt. Og jeg synes, mange af de her systemer skal måles på en eller anden forstand, om de har en brugbarhed. Altså, om kan man gøre noget med det her, som giver mening? Altså, det er jo også forkert at sige, at dualisme er forkert, eller hvad skal man sige? Altså, det kan jo være fint nok at snakke om krop og sind nogle gange. Det kan også være dårligt, fordi så kan der ske et eller andet med ens sygehusvæsen, som bliver på en eller anden særlig måde, men nogle gange giver det meget god mening at spørge, om det er fysisk eller psykisk. Og nogle gange giver det meget god mening at spørge, om det er det ene eller det andet chakra, eller hvad man skal sige. Ikke? Ja. En gang, da jeg begyndte sådan første gang at prøve at sætte mig ind i, hvad buddhistisk filosofi var for noget, der læste jeg en meget hjælpsom bog af en, der hedder Paul Williams. Jeg læste lige den anden dag, at Paul Williams, meget berømt, var konverteret til at være kristen, men det var lige meget. Det var han slet ikke dengang. Der var han glødende buddhist. Og en meget indsigtsfuld ting, han skrev dengang om buddhistisk filosofi, det var, at vi skal ikke forestille os, at der er den grundlæggende forskel for meget af det, vi tænker på som filosofi i Vesten, at det primære anliggende er ikke at beskrive virkeligheden, som den er overhovedet. Altså, buddhistisk filosofi er primært en del af buddhistisk praksis. Ja. Så man skal nærmest forestille sig, at det i sig selv er en form for yoga, eller man skal nærmest forestille sig, at filosofi i sig selv er noget, der simpelthen er skruet så vidt muligt sammen for at kunne understøtte den der dharma-praksis. Og en dharma-praksis, jamen det er en praksis i at være der til stede i virkeligheden. Ikke? Så den handler ikke om, den handler om at være i virkeligheden, og ikke om at beskrive virkeligheden, altså, kunne man sige. Stephen Batchelor siger faktisk det samme i en af sine nyere bøger. Ja. Og det er meget interessant, og det synes jeg også, det er noget af det, som det stødte jeg lidt hovedet på, da jeg begyndte at beskæftige mig med buddhisme, fordi jeg sad og hørte på Erik Hema Kuntang, og så synes jeg, at den ene dag sagde han det ene, og den anden dag sagde han det andet, og det var så besværligt for mig, at han ikke bare kunne sige, hvordan det var, men pludselig opdagede jeg, at det kommer ind på, hvem han relaterer til.
Altså, til den ene kan du fint sige, at dualisme findes, og til den anden skal du være lidt varsom, hvis du siger det, fordi det kommer an på, hvordan de sådan kontekstuelt opfatter det, man siger. Ja. Og der kan man måske så også der sige, at jamen, så dialogen i buddhismen er meget baseret på det, som vi så har defineret som visdom. Altså fordi det er noget med det kontekstuelt. Altså at der er ikke bare den sandhed, som er på den her måde, men det er kontekstuelt, eller det er relativt til den praksis, du indgår i. Ja. Og jeg tror måske noget af det, som Erik så har opbygget, det er så evnen til at prøve at ligesom mærke, hvad er det, jeg skal sige til ham der, og hvad er det, jeg skal sige til ham der. Nogle gange, så synes jeg godt nok også, at han kører på som en bulldozer. Jamen, det er rigtigt, det er rigtigt. Insisterer på, at folk skal købe et eller andet totalt tibetansk verdensbillede, men det kan selvfølgelig også godt være, at det har sine. Jeg havde en japansk mester, som desværre døde for et stykke tid siden, og han sagde, det I ikke har forstået i Vesten, det er, at i Østen, der lyver vi bare hele tiden. Fordi vi er ikke så optaget af, hvad der er sandt og falsk. Vi er mere optaget af at kommunikere en eller anden, noget vi gerne vil have, I forstår. Og hvis det kræver, at vi lyver lidt, så gør vi bare det. Og det var så... Det, er måske det sjove er jo, at der findes altså nogle stærkt kontemplativt eller spirituelt påvirket, altså stærke tankeretninger i Vesten, ikke? Altså Goethe sagde simpelthen, at det sande er det frugtbare. Det er jo på en måde fuldstændig det samme. Det er det. Ja, det er bare pragmatisme på en eller anden måde. Så ja. Ja, okay, ja. Så når du stiller dig op på vores højskolekurser og introducerer, altså det bliver jo selvfølgelig i korthed, fordi vi har jo egentlig på sådan en weekend ret begrænset plads til at introducere og udforske ting og sager, men du kommer jo nok til, tænker jeg, at lave nogle praktiske øvelser, taget fra Aikido eller et eller andet. Ja. Og så fortæller du nok som del af din instruktion i sådan noget, et eller andet om, altså du vil bruge ord som energier, eller du vil invitere folk til at opleve i en eller anden bestemt retning, som på en eller anden måde importerer nogle dele af en Aikido-tradition for at fortælle om de her ting. Ja. Altså, jeg prøver meget at tale om begreber, som vi i forvejen er fælles om. Altså, Aikido, som vi måske skal lave noget af, det har det her ord ki, som er det samme som chi, som er det samme som prana, som er det samme som hvad som helst. Og problemet er, at hvis man siger det til folk, så er det lidt det samme som at sige Gud. Du kan simpelthen ikke vide, hvad det er, det tænder for over i deres hoved. Så jeg kan meget bedre lide at bruge begreber som opmærksomhed, eller altså... din intention, sådan nogle begreber, som jeg sådan intuitivt fornemmer, at dem er vi er nogenlunde enige om, hvad det vil sige, at have sin opmærksomhed på dette eller hende. Hvor de der begreber, og det er sådan set ligegyldigt, altså apropos anatomi, hvis du siger latissimus dorsi til nogen, så har du også udelukket alle dem, der ikke har siddet og kigget i en anatomibog. Og det samme, hvis du siger et eller andet Muladhara chakra, eller hvad ved jeg, ikke? Og du kan ikke vide, om det er den samme bog, de har læst, som du har læst. Så jeg prøver egentlig på at ikke introducere mystiske begreber, men bare introducere begreber, vi kender. Og så prøver jeg også at introducere begreber, som vi måske tænker primært handler om hovedet. Altså sådan noget som viden, og sådan noget som kunden, og sådan noget som de her ting. Og så ligesom sige, hvordan kan vi fundere dem på en kropslig måde? Eller hvordan kan vi opdage, at de her ting, vi tror er mentale, de spiller en meget større rolle i vores, altså de spiller en kæmpe rolle i vores kropslighed og definerer sig vores kropslighed. Ja. Og så måske som afrunding, så kunne vi jo lige slutte med at kigge over i det andet hovedaspekt, som vi også får ind som hovedstrøm i vores højskolekursus om en måned. Nemlig det der med, at visdom både er noget, som er kropsligt, men også er noget, som er fællesskabsbetonet. Og det er jo sådan, der får Anders jo så lov til at være den, der ligesom klangbunden i nogle kristne mystiske traditioner ligesom peger ind i noget af det med det relationelle. Men noget af det, som jeg synes er enormt spændende ved det, som mindfulness er blevet til i dag, det er jo, at i virkeligheden så undervises der ikke rigtig i mindfulness i dag på måder, som ligner det, som gamle klostertraditioner. Det er blevet en langt mere psykosocial ting, og umærkeligt, der er sket det, at mindfulness-undervisningen er blevet noget, der foregår ikke bare i grupper, men noget, hvor det er en del af selve mindfulness-træningen, at man sætter sig og artikulerer over for hinanden, hvad man har oplevet, og hvad man
kan tilskrive af mening til de oplevelser. Mm. Er det en transformation ligesom, til den der mere sådan fællesskabsbetonede måde at formidle på, og tilegne sig en kontemplativ tradition på? Er det noget, du også kan se i kropslige kontemplative praksiser? Både den måde, du selv formidler dem på, og hvad der er ved at ske med dem i Vesten i dag. Mm. Og det er meget interessant. Altså, nu har jeg sådan 2 hovedpraksiser, hvis man kan sige det, sådan yoga på den ene side, og så den her japanske kampkunst på den anden side. Og det, der er meget ved at ske i yoga nu, og det er meget sket efter alle de her MeToo-sager, og alle de her guruer er blevet pillet ned af deres pedestaler. Det er sådan post-guru-yoga. Det er den nye ting. Da jeg startede med at lave yoga, der var det for 20-25 år siden måske, der var det meget vigtigt, at man kunne ligesom sige sit stamtræ og sige, hvem har du lært yoga af, og så videre, og så videre. Og nu der er det ligesom om, at yoga er gået fra at blive noget, som en eller anden guru sidder på, til at blive sådan noget, som er mere sådan community-baseret, og vi udvikler i praksis og i fællesskaber og så videre. Så der er helt sikkert sket noget. Og der er ligesom kommet en ny... Altså også fordi man kan sige, måske meget af den orientalske tradition har også haft en pædagogik, som har været lidt gammeldags set fra et vestligt synspunkt. Altså at det bare sådan handler om at repetere det, som mesteren han siger, og lære det udenad og så videre. Og så videre. Så helt sikkert inden for yogaverdenen er der kommet sådan en mere fælles udvikling, i stedet for at det bare formidles ned i sådan en linje på den måde. Og selvfølgelig også med, altså man kan sige dengang for 25 år siden, før der var YouTube og sådan noget, der var det jo også svært overhovedet at få fat i den viden, der var. Hvor nu kan man jo google sig til hvad som helst, og finde en YouTube-video med en, der viser det. Og det er der selvfølgelig noget skidt i den forstand, at så enhver, der har set 5 YouTube-videoer, kan slå sig op som et eller andet. Men der er også noget godt i det i den forstand, at man kan, hvad skal man sige, man kan dobbelttjekke på en anden måde, hvorvidt der er enighed om det, man har fået at vide af en eller anden mand, der sidder i en eller anden hule et eller andet sted. Så der er ved at ske noget der. Der mangler stadigvæk, måske i yogaverdenen, lidt den der idé om, altså man står stadigvæk på sin egen lille firkant og laver sin egen lille praksis, og det er sådan noget, som jeg altid lidt har anholdt yogaverden for. Fordi over i min aikido-verden, der laver vi det jo altid sammen. Der er man altid samskabende med nogle andre. Ja. Og der bliver man, på den ene side møder man nogle andre, men på den anden side bliver man det ligger i selve ideen om, at det er træning i kampkunst, altså man træner med en anden, som man bevæger sig i forhold til. Lige præcis. Men også sådan eksistentielt, så bliver man også sat i spil på nogle måder, man ikke selv vælger. Altså fordi du er jo kropslig, og den anden ser dig kropsligt og så videre. Altså, så der er helt sikkert noget, der foregår helt sikkert en hurtigere erkendelsesproces i sådan nogle praksiser, hvor man ikke bare kan sidde der og age sine egne vaner, men hele tiden bliver konfronteret med, jamen, bevæger verden sig så på den måde, som du havde forestillet dig, den gjorde på, når du så møder det andet menneske. Det er godt, at du tror, du er meget venlig, men hvad så, hvis der kommer en og slår dig i hovedet? Er du stadig, altså, ikke at vi skal prøve det, men altså, er du stadigvæk venlig, når der er en eller anden, der træder over tæerne? Og så der kan de der relationelle kontemplative praksiser og et eller andet. Jeg synes så også, at og det ved jeg ikke, om det er, fordi jeg er ved at blive en gammel sur mand. Nu kan jeg lige se her, jeg er der ved at have lidt gråt skæg. Men den der evne til fordybelse, som nogle af de her praksiser kræver, synes jeg måske ikke taler så meget til samfundet. Og jeg synes måske, at de praksiser, jeg deltager i, hvor der kræves mest af det her, vi lige har siddet og lovprist med, at man skal gentage ting, og man skal have tålmodighed, og man skal så videre og så videre. Det er som om, det er ikke dem, der er så meget søgning til. Altså det er som om vores opmærksomhedsspænd bliver sådan dårligere i en vis forstand, og derfor evnen til at udholde og skulle gentage det samme en masse gange. Måske er den evne en lille smule, i hvert fald for tiden her, sådan lidt forsvindende. Altså folk er mere tiltrukket af fri ekspressiv dans, end de er tiltrukket af at skulle lave den samme bevægelse med et sværd 1000 Det er jo gange. sjovt, fordi hvis man står og underviser i fri ekspressiv dans, så er man den modsatte fornemmelse af, at folk vil hellere over at lære nogle klare, stringente færdigheder. Ja.
Men måske vil de lære Øh, lidt en stringent færdighed, så vil de godt lære lidt en anden stringent færdighed. I don't know. Og måske er ja, det bare min egen gamle surmand. Øhm, jamen, vi skal i hvert fald, altså vi skal være omhyggelige med vores gamle sure mænd, altså fordi ja, at vi skal jo nok være omhyggelige med, at de gamle sure mænd får lov til at blive gamle vise mænd. Øhm, og det, sur overvis. og jeg tror, ja. Og jeg tror noget af det, som det kræver, det er en eller anden form for omfavnen af noget af det, der sker i tiden, ikke? Altså Mm, fordi, at noget, altså der sker jo selvfølgelig, der er helt klart, der er nogle måder, hvor vores tid bliver mere overfladisk på. Men det er jo også helt klart, at der er nogle måder, hvor vores tid bliver mere rig og mere ja, krævende i en god forstand. ja, Altså at man ikke lader sig spise af med noget, som faktisk ikke har så meget dybde i sig. Så der er ja. en eller anden, ja, der er en eller anden dialektik der. Ja, og der er en kæmpe opmærksomhed, synes jeg oplever blandt de unge mennesker. På min egen, altså man kan godt sige, at de unge mennesker, de kan ikke holde til noget mere. I gamle dage var det meget hårdere. Men på en måde er det også rigtig godt, det der med, at jeg bliver opmærksom på, hvad er min egen position i den her socialitet, jeg indgår i. Hmm. Og gider jeg overhovedet være i det her space her, eller sådan, hvad kan jeg forvente, og hvad kan jeg selv bidrage med, og sådan noget. Der Ja, synes jeg, der er vokset en kæmpe stor intelligens op, ja, hvor jeg lidt mere måske tænker, i gamle dage, der snykkede vi bare op, og så fandt man sig i, at man, når man var lærlingen, så fik man lidt hug, eller når man var den nye i klassen, så fik man lidt hug, eller hvad det kan være, ja, ikke? ja, Hvorfor fanden skal man finde sig i det? Så på den måde er der en generation, der tør tale op nu i forhold til nogle ting, og som siger, vi gider ikke bare have guruer, vi gider ikke bare have at vide, hvor skabet skal stå. Og der er en kæmpe udvikling der, synes jeg. ja. Så det tænker jeg, det er helt sikkert det positive i det her. Og hvis så den der tålmodighed, den så også skulle være der i en vis forstand, der måske er den der, måske er det bare de forkerte mennesker, jeg møder. Men så er det jo helt fantastisk. Ja, og nu ved jeg ikke, nu det her, det er bare sådan helt skud fra hoften, altså et Mm. intuitiv fornemmelse lige nu, jeg har, altså at der er jo ligesom, der er jo andre ressourcer end den gammeldags sure tålmodighed, der bare består i, at jeg skal sidde og udholde det her, så længe jeg kan, ikke? Mm. Der kan Ja. være den mere udforskende ting, som, og det, der er måske en eller anden forbindelse mellem den der sådan udforskende nysgerrighed, ind i Mm. at prøve at lytte dybere ind til noget, inklusive også, når det er min sult, eller Mm. min fornærmethed, jeg skal Mm. lytte til. Mm. Men Mm. den nysgerrighed og den evne til at have den rummelighed der, den kan jo måske netop være forbundet med noget af den der socialitet. Altså, hvis det er en del af det kontemplative udforskningsfelt, at man deler de her oplevelser med andre, ikke? Mm. Så kan det ligesom være med til at støtte mig i at turde være nysgerrig ind i sådan noget, som min Mm. egen fornærmethed over et eller andet. Ja, ja, Altså, ja. jeg kommer i tanke om igen, jeg kan ikke huske, om jeg har nævnt det i en af vores tidligere dialoger, men altså, at nogle gange så har jeg egentlig blevet lidt paf, når folk har spurgt om, hvad har du fået ud af at meditere i 50 år, eller 60, eller Mm. hvad det er snart jeg har. Mm. Og sådan, har jeg fået noget ud af det? Altså, det er jeg sgu da Mm. ikke sikker på. Jeg kan ikke sige, at jeg er blevet enormt meget bedre til noget, end alle mulige andre mennesker. Mm. Men måske en ting, jeg er blevet bedre til i forhold til mig selv, hvor jeg har været engang, det er måske lige præcis sådan noget som at kunne mærke og kunne stå ved, når jeg er vranden over et eller andet. Mm. Altså at kunne vide, at jeg er vred over, Mm. at folk sidder med fødderne op på min stol. Det er fuldstændig åndssvagt, at hvis jeg kommer ind i et rum, hvor der er 10 stole, og jeg sætter mig på en af dem, ikke, og så er det min stol. Så må der ikke, Mm. ikke være andre, der rører ved den. Så, i mange år har jeg gået rundt med den der tendens til bare at blive sådan lidt vranden og lidt giftig, hvis folk gjorde sådan noget, og så kom i nærheden af sådan en eller anden privatsfære, som jeg implicit synes, jeg havde, uden rigtig at vidste det videre, jeg synes, jeg havde den. Mm. Det at begynde at komme under værs med sådan noget, og synes, at det er interessant at udforske, og at det er okay at sætte ord på det. Mm. Det er i al sin beskedenhed også en form for visdom, ikke? Fordi det er sådan noget, Jo. der gør, at man i stedet for at blive giftig, altså så kan man måske bare nævne det, altså på en måde, hvor man joker med det, Mm. måske kan man ovenikøbet samtidig opnå, at folk faktisk holder deres fødder væk fra en stol. Men man kan i hvert fald være et sjovere sted med det. Mm. Så måske er vi faktisk på vej ind i en tid med større visdom, fordi der er en større opmærksomhed på det relationelle. Det må være noget, måske noget af grunden til, at det netop er spændende at holde højskole omkring det, det er, at vi kan bruge, hvis det er sandt, som du antyder, det tror jeg måske det er, at sådan en gammeldags sur tålmodighed, det er der måske mindre af, og det Mm. får vi måske aldrig helt så meget af igen. Men Nej. så kan vi måske til gengæld være med til, sammen med nogle nye og mere levende generationer end os, at kultivere nysgerrighed på en delende måde omkring de her ting. Mm.
Jamen, det er da spændende. Altså, Ja. det er da spændende, hvis det handler om at skabe det nye rum, Hmm. hvor en gammel visdomstradition kan udfolde sig på en ny måde, som passer til rammerne, eller passer til der, hvor vi er i dag. Ja. Skal vi ikke slutte på en til stærkt ønske om at gå den vej? Det kunne fandme være fedt. Det vil jeg gerne være med til. Det vil jeg gerne være med til. Ja, så kommer gongen her. Wong. Ja, fedt. Ja. Godt. Jamen, det var det. Det var det, ja. Synes jeg var meget mindre skarp, end jeg plejer at være. Men det kan godt være, jeg er lidt træt eller sådan noget. I don't know. Jeg synes, du var god. Men, Nej, jeg synes, du var enormt god. Jeg synes, jeg var mindre skarp, end jeg plejer at være. Men måske er jeg lidt træt. Men jeg kigger lige på det. Jeg tror, det var udmærket. Jeg tror faktisk, Altså, lad os da bare smide det ud. Ja. Ved du hvad, jeg har lige søgt ind på tømmeruddannelsen. Er det rigtigt? Det er. Ja, det er da kropsligt. Så apropos det kropslige. Ja. Så jeg går lige og tager det sidste dybe åndedræt, inden jeg beslutter mig for, det er fandme det, jeg skal. Ja. Så det går jeg og overvejer lidt. Og samtidig så er jeg ved at bygge drivhus og bygge skure og bygge alle mulige ting. Ja, men du kan jo bygge fantastiske ting, hvis du bliver tømrer. Altså, det er jo nemlig det, og jeg har jo den der stue, jeg skal have lavet hernede bagved, ikke også? Jeg har jo et gammelt hus, jeg skal have bygget op. Ja. Og det er bare mit typiske mønster, det er, så snart jeg begynder at interessere mig for et andet, så skal jeg tage en anden uddannelse i det. Så det er bare det, jeg plejer at gøre. Ja. Men det går jeg lidt og overvejer, om det ikke er det, jeg skal. Og så holder jeg lidt foredrag om yogafilosofi og åndedræt og sådan ting der. Ja. Men måske lukker jeg det hele fra 13. januar, og så bliver jeg tømmer. Og går tømmervejen. Ja. Fedest. Hvis jeg tør. Fedest. Og så bliver jeg sådan en sendtømmer. Ja. Sidder og kigger i en væg, og så hammer søm i. Og så er jeg stille, så holder jeg mund i 10 år. Så fra 50 til 60, så siger jeg ikke noget. Men bygger bare. Ja, præcis. Så er 60, så begynder jeg at tale igen. Ja. Fed plan. Ja, ikke også? Altså, det tænker jeg også. Men jeg skal lige ture give slip på alle mulige identifikationsmarkører og alle mulige ting. Ja, det er jo en god ting en gang imellem at give sig selv lov til at give slip på dem. Jeg kan huske dengang, hvor jeg skulle give slip på at være universitetsfilosof. Ja. Jeg tilbragte mindst et halvt år med at gå rundt og binde knuder for mig selv over. Ja. Men det var godt fedt. Det er interessant. Det er jo interessant. Og det er jo de steder, man kan få lov til at øve sig i at være god til at være dårlig til noget. Ja. Hvis man virkelig tør. Ikke også? Ja. Tør jeg godt.